men det er herinde, vi har robotten. Det er jo den, vi alle sammen kender som Rullemarie. Eller bomberobotten, om man vil. Det kunne være, at en eller anden mystisk pakke er blevet fundet et sted, og man er bange for, at det kunne være en bombe eller noget andet lignende. Og så skal vi undersøge den, og det kan vi bruge hende her til. Her der har vi min pult, som jeg styrer robotten med. Og ja, det her det hele foregår fra. Vi kan have robotten klar inden for et par minutter, men så skal vi jo først definere, hvad det er for et problem, og der er en masse ting, vi skal have taget stilling til. Det vi har bagpå her, det er en våbenstation, kalder vi det. Og der kan vi have vores våben, vi kan have forskellige værktøjer stående på her, eller siddende på her. Så kører robotten selv over i nogle forprogrammerede indstillinger, og så kører den over, og så tager den det her værktøj, som der er her. Nu er vi ved at tage fat i vores vandkanon. Vand har den egenskab, at det kan ikke rigtig komprimeres, så når man giver det et stort skub bag i, så kommer det ud med en meget stor kraft. Man sætter en ladning her i bunden her i form af en patron, og så har du selvfølgelig vandet, der kommer ud her. Og det man så kan gøre, det er, at man kan køre op og så tage sådan et andet værktøj over for sin våbenstation her. Faktisk en kniv, vi har, hvis vi skal skære stropper over og sådan noget. Nu er vi ved at sætte vores røntgensystem på, og det er jo den, vi kan bruge til at gennemlyse kasser og tasker og alt sådan noget. Men det virker på den måde, at vi har vores røntgen her, og hvis jeg så vil se, hvad der var inde i den her, så kunne jeg tage et røntgenbillede af den her nu, og så simpelthen få et billede op på den her, og det billede, det vil man kunne se inde på skærmen. Det her det er noget, vi bruger simpelthen til at skabe adgang. Det kan være, hvis vi skal igennem en dør, eller en bilrude, eller noget andet, en bildør eller sådan noget, så kan man eventuelt bruge sådan et her. Det er rigtig værd. Og så kan man ved hjælp af vores pult op, så kan man jo så rette ind, sigte på et eller andet, og så skyde på det. Når vi får en opgave, så går det jo stærkt. Så der skal vi bare være klar. Det gør vi jo simpelthen ved at øve. Og i dag, der øver vi, at der er blevet leveret en pakke til et værksted. De har ment, at den her pakke den er mistænkelig. Der er måske kommet nogle trusler på dem. De har valgt at ringe til politiet, og politiet har valgt at tilkalde os. Nu kan man kigge her på skærmen, hvad det er, jeg ser, når vi kører. Og så vender vi robotten rundt og kører over af. Herover der kører man robotten frem og tilbage til siden. Og så kan jeg lave det, man kalder en centrumvending, ikke? Så drejer den om sin egen akse, sådan, ikke? Og herover der styrer du den. Der styrer du alle funktionerne, altså kamera, arm, klo, alle de her ting. Nu har vi kamera her, vi har en pakke derovre, vi er lidt interesseret i. Så kan jeg jo tage og køre kameraet op, og så centrere det. Og så hvis jeg gerne vil kigge nærmere på det, så kan jeg jo zoome ind på tingene, og det kan jeg jo gøre sådan her. Jeg synes, det er en rigtig god og alsidig robot. Den er stærk, den er manøvredygtig, den kan godt køre på trapper. Med lidt snille, så kan man godt åbne døre med den. Vi kan se, pakken er der. Worst case scenario er jo, når vi er her, det er, at bomben simpelthen springer i det, vi skyder. Så vil vi være. Her! Skydes! Når jeg er skudt, så kan jeg bruge min kamera, og jeg kan bruge min klo til at kigge på, om det er gået, som det skulle, eller om jeg skal noget mere. Jamen, jeg synes jo, det er jo fantastisk at arbejde med sådan noget. Det er jo ikke alle, der kan sige, at de måske kører rundt med Danmarks dyreste fjernstyrede bil, vel? Det er jo hende, der sørger for, at det ikke er mig selv, der skal ned og kigge på det her, eller kollegaerne, så vi andre vi slipper for det.